Det er vinter, og det sner. Måske ikke mere. Isbjørnene dør, men jeg er ligeglad, for jeg elsker likør. Jeg håber, det går væk hele denne drivhuseffekt. Antarktis tisser ned over hele verden, og det er os, der mærker smerten. Nej, men jeg kan jo bare lave en længere tone. Jeg kigger på det og ser ned på gadens mylder. Nej, der er heller ikke noget. på gadens biler. De dytter og... Kommer til måske han er måske Noget med, at man kan lade ned. det ændrer ikke på, at noget får det gjort. Den er ikke god. Jeg ser med folk, Skriv det. Det kan ikke være godt hele tiden. Prøv bare at skrive alt det, vi finder på her. Men, det skal du godt skrive. På grund af... Nej, mennesker dør jo ikke. Gør det. Jeg kiggede lidt på sådan et digt, vi skrev der, det var henne på den der workshop, og så fik vi sådan lidt inspiration, og så fandt vi bare på et eller andet. Der er oversvømninger rundt omkring, men jeg mærker ingenting. Snart er der ikke mere sne. Det er jo, hvad der kan ske. Jeg elsker at stå på ski. Ja, det kan jeg lide. Naturen ændrer sig, men jeg spiser bare lidt af glasuren fra indkøbsturen. Det er så også lidt fjollet. Ja. Jeg skriver om klima, fordi vi skal lave sådan et digt om klima. Altså, jeg havde skrevet noget nede på den der workshop i Lyngby, så fik jeg nogle af mine idéer derfra, og så har jeg fundet på sådan lidt selv. Men altså, det er jo ikke sådan vildt meget, jeg har noget at skrive, så jeg håber, jeg nok får skrevet lidt mere. Marie? Ja. Der kommer mange kendte for eksempel en præsident. Der kommer mange kendte. Mere liv på vores planet og drivhuseffekten, den har vi set. Vejret, det er noget, der ændrer, det bliver varmt og isen smelter. Og genbrug, det er noget, der kan redde det hele, og grøn energi ligger i det fri. Og DONG producerer energi. Ud af kraftværker, så planter udsættes for flere smerter. USA har fået en ny præsident. Han skal nok få slukket den gløde, når han kommer til vores klimatopmøde. Han er måske lidt sort, men det ændrer jo ikke på, at han nok skal få det gjort. Okay. Jeg er over New York. Jeg ser ned på den fyldte gade. Jeg hører dytten for biler og folk, der iler. Hen til arbejderjob. Jeg ser nu Grønland, som snart er vand, men det må vi gøre noget ved. Vi må stoppe alt vor grådighed. Jeg ser ind i et stort hus. De har fjernsyn, computer, biler, vaskemaskine og alt lyset tændt. Vinter vil blive til sommer, og sommeren vil blive banevarm. Folk til at høre andet end bilernes larm. Grønlands is vil smelte, og de høje isbjerge vil vælte. Samtidig vil vi miste vores land, når oversvømmelser kommer og fylder vand i vores huse, gader og lommer. Vi er nok værst i de varme lande, du ved dem med den store savanne. For der vil det blive ekstra varmt, og tørken vil komme, og så forsvinder vandet, og floderne bliver tørre. Politikerne kæmper for at finde en løsning på, hvordan vi kan stoppe al den CO2. Og med nok hjerne og kæmpen skal de nok finde en løsning til COP15. Vejr, sne, regn og sol.
klimaet ændrer sig, det er et symbol. Men når jorden den drejer, så går det næsten som det plejer. For det bliver varmt, og i ørkenen steger. Forurening og røg, sharp, snap, sne, ozonlaget forstørres, det er noget vi kan se. Smeltet sne til England, som er overfaldet af vand, is eller noget helt andet. Det forurener alt sammen, det går ud over landet. Men hvad fanden kan vi gøre? Der er jo mange, der er større. Så sluk for dit tv og se, hvad der vil ske. Hvad med at bygge flere vindmøller? Jeg kom så i gang fra bøller. Så kør dog i et tog for fanden. Vi har ikke en skid tjek på vandstanden. Der er nogen, der gider at cykle og gå. Dem skulle vi lære. Dem skulle vi tænke på. De skulle være vores rollemodel, men vi vil jo hellere bare tage på hotel. Kort.